Det satser vi på. Rigtigt, Gustav. Godt. Ja, men han... Han er der igen, ja, nemlig. Ej, det er et godt spil, der. Du kan da ikke bare aflevere bolden retur, så ikke... Godt, Sebastian. Kom med igen. Rigtig spil. Træk modstand, eller skal du ikke trække? Ej. Ej. Det er samme. Det er sikkert heller ikke det, der var. Kom så, Benjamin, kom med. Ej, der skal du altså tage med der. Ja. Benjamin, Kalle! Så den. Ej. Ja. Gulla! Gustav! Gustav, prøv at se Benjamin bagud. Step! Ja, pres på, Sebastian. Ja, sådan. Med op. Med, Emil. Ja. Op og pres, Emil. Det er dit rum. Det er dit rum deroppe. Det er Emil. Ej, kom. Ja, han kommer imod dig. Rigtigt, Gustav. Godt lavet det der. Ja, godt kæmpet. Nej.